Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal vi prøve at bygge et kæmpe multitool. Og jeg har sådan et lille multitool med her, og så har jeg et almindeligt multitool med. Så jeg vil lige starte med at prøve at folde de her multitools ud, så vi lige kan se, hvad der er inde i dem. Så der er ligesom sådan en tang, en lille kniv, en dåse åbner her, en skruetrækker og en sav. Jeg kan overhovedet ikke se alle de her ting, men der er alle de der ting. Så i den anden side, der er der den her. Det ved jeg ikke, hvad. Så er der stjerneskruetrækker, og så er der den der mærkværdige ting, jeg ikke kunne få ud. Den der. Hvad er det? En masse ting, som man ikke ved, hvad er. Så kigger vi lige på det andet multitool. Selvfølgelig en lille tang. Der er også en skruetrækker her. Så er der en dåseåbner, tror jeg. En lille kniv. Stjerneskruetrækker. Og så er der en lille sav. Så det var jo egentlig, hvad vi havde i vores multitool her. Så nu tænker jeg bare, at vi skal i gang med at bygge vores kæmpe multitool. Det første, jeg skal finde, det er ligesom sådan en tang. Og jeg ved ikke, hvad det er for en tang, der er på. Er det sådan en her? Det er det, det er det. Det ligner sådan en. Så bruger vi den som grundting. Og så jeg, at der var en savkling her. Åh, jeg føler, at jeg gør noget ulovligt. Vi finder en sav. Jeg tror bare, vi tager en almindelig sav. Okay. Det var to. Nogle skruetrækkere. Den er lidt grænte, men det var der en stjerneskruetrækker. Jeg tænker bare, at vi tager de største af dem, fordi vi skal lave et stort multitool. Så vi kan måske godt have en. En lille en også. Jeg mangler i hvert fald en kniv under en dåseåbner. Det tror jeg, jeg skal indenfor for. Vi skal hen. Og så skal vi udvælge os en dolk fra dolkkassen. Wow! Sidekniv rustfri. Den er fin. Vi tager den rustfri. To the kitchen. Okay. Dåseåbner. Okay. Vi har vores dåseåbner, og vi har vores dolk. Så tænker jeg bare, vi skal i gang med at bygge multitoolet. Og det ved jeg ikke, hvad man gør. Den her giver jo mening at være i midten. Den er størst. Men den her er i midten på en multitool. Eventuelt vende tangen den anden vej end saven. Sådan der. Jeg tror, det her det kan holde. Nej. Og nu er det blevet sjovt, fordi jeg er ikke særlig håndværksagtig. Jeg er også lidt bedre til at arbejde i gaffa, tror jeg. Jeg kan ikke finde noget af det her. Vi prøver at finde noget gaffa. Det er skammens gaffa, det her. Nå, gaffa. My best friend. Jeg synes, det er lidt nemmere at arbejde med. Altså, det er jo allerede meget bedre. Det holder bare skide godt. Jeg tænker, at jeg vil prøve at sætte en kniv på. Og den skal så nok igen vende den modsatte vej. Og så skal jeg ligesom have tapet den på, så man kan tage skeden af den. Så det prøver vi. Okay, så sidder den fast. Så skal jeg lige have skeden på igen. Der har vi så vores problem nu. Nå. Hvorfor er der ikke sagt i nogle af de her multitools? Det kan du bare lave. Det skal da være i min. Men det var bare fordi, jeg tænkte, at hvis man klipper ned her, så kan skeden lige godt komme på. Sådan. Perfekt. Så skal man ligesom bare bruge sin tang, og man kan bruge sin sav, og man kan bruge sin kniv. Ej, det er pisse lækkert. Så skal jeg lige have noget af med skruetrækkerne. Men så skal man selvfølgelig bare sætte dem på det her håndtag. Så slår man folk med saven. Jeg skal lige skrue noget i her. Det er sværere, end jeg lige troede at lave et multitool. Der er mange ting, der lige skal passe. Eller også skal den sidde herude. Kan det noget? Ja, det kan lidt noget. Der skal sidde skruetrækker her. Den der lineal over i korken der, kan vi ikke tape lidt fast på saven, så man kan måle ting også? Jo, det kan vi godt. Det kunne da en god idé. Vi tager den store og klister fast herude for enden. Den sidder ikke sådan skide godt fast, men den sidder nogenlunde. Så måler vi den lille skruetrækker. Nå, det er smart. Så kan man nemlig tage den af, så med skiden, og så kan man skrue det, når man gerne vil skrue. Det er mega handigt. Sygt smart. Så skal vi have den her. Den kunne også godt sidde der. Og så kan man godt. Yes. Det gør vi. Ej, prøv at se, det ligner sådan en krage eller sådan noget. Ja, jeg vil blive skør, at jeg laver den her. Det ser godt ud. Så sidder den også der. Bum. Jeg ved ikke, hvordan jeg taper den her på, uden at komme til at tape det over. Sådan her, og så bare et stykke tape på den her. Ja, det kunne man simpelthen godt. Sådan. Nå, hvordan får jeg den saks på? Kunne du selvfølgelig sætte det fast, så den stadig kan bevæge sig sådan her? Prøv lige.
Når jeg har sat den saks på, så er mit multitool faktisk færdig. Så er det jo faktisk done lige om lidt. Jeg tror faktisk, det her kommer til at virke sygt godt. Fordi så hænger saksen sådan løs, ikke? Og så kan man bare bruge den som en løs. Så er det sgu færdig med min multitool. Så har jeg jo min stjerneskruetrækker hernede, min flade skruetrækker heroppe. Så er der en lille flad, en saks og min dåseåbner på skeden af kniven. Og kniven den sidder her på tangen her. Og så sæven. Er det ikke flot? Så kan man lige skrue med. Og man kan klippe, og der er dåseåbner og så en lille skruetrækker. Man kan tage den her af. Det er sygt smart. Vil du teste mit multitool? Skal vi ikke teste i vores grejtest? Jo, det kan vi da godt. Det er en god idé. Så ser folk det der. Ja. Jamen, så tror jeg egentlig bare, det var alt for den her video. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Jeg synes i hvert fald, det var ret sjovt at prøve at sammensætte sit eget multitool. Hvis I gerne vil se, hvordan mit hjemmelavede multitool det virker, så kan I se med i vores grejtest, hvor vi kommer til at teste. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!